Sommerland, Sommerland, som Sommerland, Sjælland. Vi vil godt have lov til at sige tak for i år. Og tak til alle vores dejlige gæster. Vi har en stafet, som vi kaster videre til nogle af vores sommerværter, og så kan de fortælle om nogle af deres rigtig gode oplevelser her i 2017. Mit højdepunkt, det var Dibus Drengekop, fordi der var rigtig mange folk i parken, og der var rigtig meget at lave kiosken, og alle var i virkelig godt humør. Vi er røde, vi er blå, vi er ikke der, nå, Sommerland, Sjælland. Sommerland, Sjælland. Sommerland, Sjælland. Det var en sjov dag i år. Mit højdepunkt i Sommerland var, da cowboyerne var hernede, og jeg blev overfaldet i toget. Det var helt fantastisk at se, hvordan ungerne tog imod det event. Mit højdepunkt i år, det var rovfuglene, fordi jeg kan godt lide at se sådan nogle store sejfugle. Mit højdepunkt ved at arbejde i Sommerland Sjælland har været, at selvom at vejret ikke har været helt fantastisk, så har der været rigtig mange dejlige, søde og smilende mennesker, som jeg har kunne tage imod og være sammen med. Mit højdepunkt i år var vores nye sandbekart, så de kan sprøjte med vand og aktivere genveje. Vi ses i 2018. Sommerland, Sommerland, som Sommerland, Sjælland.